Hey Versatilas, velkommen til vloggen. Så hvis du ser med her i nat, så tror jeg nok, det her det kan du relatere rigtig, rigtig meget til. Så det her, det var noget af en kaotisk nat, jeg indtil videre har været til. Eller, kaotisk. Jeg har trods alt personligt oplevet rigtig, rigtig mange ting, men det her, det overgår næsten alt. Grunden til, at jeg er herovre til venstre og vinduet til højre, det er, fordi det lyner en lille smule. Jeg tænkte, hey, hvorfor så ikke få nogle lyn på klippet? Så lad os lige flytte os længere derhen, ikke? Yes! Lad os lige åbne vinduet en lille smule, så jeg ikke får for meget vand. Yes. Okay. Grunden til at optage den her vlog her udover, og så kommer noget lidt mere positivt. Jeg er i gang med at lave de sidste noter og lave lidt grafik til den der Radeon HD4830 mod 9800 GTX Plus. Som jeg forventer kommer her på mandag, sådan så jeg har rimelig meget tid til det, så forhåbentlig kan jeg lave lidt bedre kvalitet. Den her vlog her, den laver jeg også primært fordi at I kan selv høre, det regner. Det gjorde det ikke for 2,5 minutter siden. Jeg svæver til, at jeg gik under 30 sekunder, så blæste op af helvede til. Plus der kom alt det vand her. Og jeg vil lige prøve at tage med. Jeg er nødt til lige at snakke lidt stille og roligt, fordi min mor sover ned under. Så jeg prøver nemlig at holde sådan lige så stille her. Så jeg kommer ud fra mit værelse. Så kan I se, at det der vindue der. Det har været fuldstændig åbent der. Nu er den blevet lukket ordentligt. Jeg skal først. Måske. Øjeblik. Sådan der, bare for en sikker skyld. Jeg har sat den der op som en... den her plejer jeg at sætte på som en klemme der, men jeg kan sgu da se, den har... den er fuldstændig vinden har fucking taget. Den er mod her der. Så den her, den har stået på vidt gab i cirka 3 minutter. Det var nok til, at der var masser af vand herover. Det er slet ikke nok, det her. Så går jeg ind til soveværelset. Så det er min mors soveværelse, det her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er lidt vand. Det er fordi, min sokker er fucking gennemblødt. I kan nok sikkert se, at der er masser af vand. Prøv at se, der er fucking blad herude, der er blæst ind. Det er fordi, af et enkelt mærkeligt grund. Det her vindue her, som kan drejes rimelig meget, den stod sådan her i vinkel. Sådan så det bare hældt ned af vand. Så den her dyne her, fuldstændig gennemblødt, mand. Fuldstændig, jeg kan næsten se det. Det er kun lige akkurat tørt det her. Ellers kan jeg se, det er fuldstændig gennemblødt. Jeg håber fandme, at den støvsuger overlever. Men den her, den var jeg nødt til at lukke. Simpelthen fuldstændig, fordi jeg egentlig har mærket grund, så den åbner sig selv helt vildt meget op. Jeg tror, det er medvinden, der har taget det. Jeg kan se, det drypper hernede fra. Holy shit. Og jeg har også lagt det her håndklæde her. Prøv at se, det er fuldstændig gennemblødt, mand. Are you fucking kidding me? Jeg svæver dig nok. Sådan lavet vand her. Jeg trådte her 3 gange, og jeg har gennemblødt sokker endnu. Nå, men det er også min mors rum der, så jeg vil gå derind og komme op for meget tid på det. Nå, det ser ud til at stille af. Indtil videre vil jeg sige, at det begynder at stille lidt mere af, men kom lige 2-3 brag, sådan der var inden for 2 kilometer væk. Så det ser ikke ud til at få fanget nogen lyn, desværre. Så jeg har sgu lidt uheldig ved de der regnvejr der for det sidste. Jeg havde fandme godt nok ikke regnet med, at der lige pludselig kom så meget vand, plus at vinduet lige pludselig stod åben i overgrunden. Jeg fik sgu direkte chok, så jeg ryster stadig en lille smule. Holy shit, mand. Hvor fanden mægt det er, at min computer lige ryger, men heldigvis så har vi en god sikring her, så... det er sjovt nok, at strøm aldrig nogensinde gået. Jeg har boet her i mange år efterhånden, det har aldrig nogensinde gået. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cirka 3,5 km væk. Holy crap. Det kalder jeg eddermame for et lyn. Altså, der er mange, der siger, at for hver sekund, der går, så er det 1 kilometer borte. Det tror jeg faktisk ikke på. Så vidt jeg ved, så er det faktisk hver anden sekund der. Så derfor sagde jeg, at det var 3,5 kilometer væk. Hvis det var 7 kilometer væk. Det var sgu langt væk af et ret stort glimt at være. Men nu synes jeg, at nu smutter jeg herfra. Jeg synes lige, at jeg skulle dele jer min halvvejs rædselsfulde oplevelser. Har I prøvet noget lignende af i løbet af natten her, og eventuelt lige
smid en kommentar om, hvor uheldig jeg kan være. Så ellers ses vi næste gang med en anden, forhåbentlig bedre vlog, når det kommer til vejr. Yeah!